Og så hiver den igen. Nu har siddet i 10 minutter her. Shit. Hvordan kan den hive den ud med bare strøm? Han står der. Flytter helt på ham. Ja. Det er pike. Så giv dog op for helvede, mand. Den er jo med så lige. Du var fejlet med, jeg ved ikke hvor længe. Hvad? Du var fejlet med, jeg ved ikke hvor længe. Nå, den skulle i hvert fald ikke op nu. Det var heldigt. Jeg skal jo lige nu igen. Så synes jeg får kramp i armen. Er det? Over 10 minutter siden. Den er ikke, den må bare ikke slippe væk. For helvede, mand. Man kan bare se en hale derovre, så trækker den bare den vej. Ja. Den er stor, den her, det tror jeg. Ja, det er den. Den er spæk. Du er klar på den derovre? Overhovedet ikke. Jeg kan ikke. Den bare lige igen. Jeg kan ikke. Nu flytter den på igen. Du skal ikke tage en vej der. For helvede, nu spurgter. Det er et godt anker, det her. Meget big pike. Hvorfor var det, jeg skulle være klar med den der? Den er jo ikke slet ikke færdig nu. Det skal den til at blive. Jeg har slet ikke tid til det der. Den må ikke komme ind under ankersnoren. Nå, så hiver den lige ned igen. Ja, ripper bare du. Hvor er mit fløjet hen? Lige det. Det er den B, jeg har opgivet. Der er fejl på. Det er fint, den her. Den må ikke komme under ankersnoren, lige sagt. Det er den. Så hiv det anker op for hende. Hiv det anker op, Kim. Jeg har slet ikke tid til rygning, det. Det var nok smart, det der, ikke? Kim, flyt din stang hurtigt. Flyt den stang. Nu er du inde under ankersnoren på alle pengene. De andre skal hives op. Det bliver det også nu. Nu er du på. Og jeg kan mærke, at den her, du lige. Jeg kan slet ikke se, hvor den er henne nu. Hvor skal den hen? Den hiver i hånden, synes jeg. Altså for helvede. Nu må du ikke hive, så er sådan der. Nu er min telefon sådan. Skal jeg ikke miste den med? Den bliver bare ved. Hvad tror du, den vejer? Jeg ved ikke, 50. Nej, et gram eller hvad? Jeg er ved at få kram i hånden. Så færdig. Det er et kvarter nu i hvert fald. Og så river lige ned. Den river på den så. Kan vi ikke bare beholde den der? Sig til, nu vil vi gerne herned. I den anden ende. Hvor er den henne nu? Jeg ved ikke, hvad jeg brænder en lille smule. Nå, riv. Nå. Hip hej. Det er helt stor den der. Ja, nu er den ved at blive træt. Nu kommer den. Den er slet ikke træt nu. Den er slet ikke finish. Ikke ind under. Så smutter den. Linen må ikke knække. Nej. Det græder jeg. Det vil du nok også. Ramme bremsen en lille smule, så du kan køre med træt. Kommer det monsterbillede der. Skal den med hjem? Det er sødt. Man skal bare tage så mange billeder. Nå, det, jeg synes, hver gang jeg får drejet lidt ind, så må den tage et dobbelt ud. Du får den aldrig. Den skal ikke ind, den der. Den er ikke tid til. Hvordan kan den have så mange kræfter endnu? Den er stor. Nu har jeg fejlet med den 20 minutter. Vi tosser, hvis jeg ikke kan videooptage det her. Ja, hvis jeg ikke får den op, så skal du se far gå morgen. Er du klar til at spille den? Ja. Hvor er Paul og Pike? Yes. Det er det. Stop her. Det er Pike, Kim. Hvad var den? Den var væk nu. Ned med den. Vej over 17 kilo. Sindssygt nogle piser. Den skal jeg sætte ned, med ikke hånden ind. Skal du lige mærke den? Ja. Jeg kan ikke holde den ud, sagt. Du er nødt til at gå lidt herover. Jeg kan ikke. Jeg kan ikke rejse mig også. Gå i panisk panik. Det er lige en kapal. Ja, hvor er tanken henne? Vi skal ikke tage sådan en først.